capital letters. Mjau. Velkommen til den her vlog. Jeg har ikke vlogget noget tid, så det vil jeg gøre. Fie, har vi nogen anelse om, der overhovedet bliver noget som helst spændende at filme i dag? Nej. Okay, vi har ikke nogen anelse om, det bliver noget spændende at filme i dag. Men vi skal muge, eller vi er i gang med muge. Og så skal vi muligvis lave hegn ned på deres sommerfold, fordi at, det går i stykker. Jeg købte sådan noget bredt bånd, engang da vi flyttede ind, og det er bare allerede knækket. Så er det mega nederen, så vi er nødt til bare at putte noget almindelig tråd på, så det skal vi gøre her lige. Men jeg ved ikke, om vi bliver færdige. Det tror jeg ikke. Nej. Men vi skal starte, fordi de skal på græs. Og så skal vi vist ud til din her senere, ja. Ud til Fies her senere, og jeg tror nok, jeg skal ride ham. Ja. Ja, så se med senere, hvis jeg falder af. Hold da op. Jeg kan lige stoppe sådan og grine bare rundt. Falder der ikke af ham? Det vil tiden vise. Nå, det er i hvert fald, hvad der kommer til at ske i dag, og ja, vi ved ikke, om det kommer til at ske meget mere, men vi håber, det bliver en vlog. Ja. Fie, du er allerede i gang med Østens Boks. Ja. Jeg er bagud. Fordi jeg er ikke startet. Og Kasper, han er... Man kan lige spørge, hvorfor er det lige min hest skider i samlede hjørner? Ej, han er faktisk ikke skidt under sin citro i dag. Nej, han plejer at skide nede i det. Ja. Nå, hvor langt er du kommet? Jeg er kommet så langt. Er du næsten færdig? Undskyld. Ja, det var mig, der er langsom. Nå. Hvorfor er det, han er skidt sådan lige ved indgangen indtaget? Det ved jeg ikke. Lov mig, Janne. Sikker på mig, jeg når at have ramme. Jeg tænker, du lige fejret, så nu sker. Jeg tænker, du smider halvdelen ud. Ja. Jeg havde det næsten styr på det. Hvordan synes du selv, det gik? Det gik rigtig godt. Gjorde det? Så var det her, nu er det flot. Oh my god, det er fint med Len. Jamen, det der ser da slet ikke drabeligt ud overhovedet. Jeg frygter lidt dig med den der. Det er ikke, fordi jeg ikke stoler på dig. Ikke når det gælder det her. Du skal ikke falde over den eller et eller andet, vel? Okay. Jeg er bange nu. Jeg skal da løbe. Hjælp. Okay, så jeg er ved at samle gamle hegn sammen, og Fie vil sætte lige på. Prøv lige at tage, så det er meget godt, så han er. Fie er næsten forsvundet i det. Hey Fie. Prøv lige at gå og lægge dig afsted. Eller prøv lige at hvad sker der, hvis du så? Okay, det er der, hvad der er problemet med det her hegn. Det er, at alle de steder, hvor det er sat fast, det er, at det ser sådan her ud. Fordi det, når vinden har taget i det, så har det bare sådan hævet i det. Så der, hvor det er, det er samlet alle vejen. Der ser bare snoren sådan her ud, og flere steder, hvor det knækket over helt. Så det bare fløj noget hegn rundt, så det turde vi ikke lige sat på, at det var det, vi skulle gå i. Så nu har jeg en farvefuld af et eller andet. Vi bliver vist holdt øje med, fordi... Er det ikke rigtigt? Jo. Naboen sidder vist og holder øje med os. Hvad er det, I har gang i? Og så har vi vist en kat med et eller andet sted. Kitty! Hvem bliver mest sød? Dækken eller mig? Det er dig. Uh-oh. Go! Vi mener, vi skal dreje. Er du klar? Farvel, kamera. Hvor er vi henne? Det er jo ved min hest. Vi er ved din hest, og jeg lovede helt tilbage i december at lave en video, hvor der var, jeg redde ham. Ja. Yeah. Og den er ikke kommet nu, fordi at min ryg den har bøvlet enormt meget. Og Nokke havde noget... Han har haft noget muk og noget halthed og ja. Alt muligt. Hævet ben og... Og så sprang min ryg op igen. Ja. Så jeg har ikke lavet den video overhovedet. Nej. Så Fie, jeg besluttede for, at nu skal det være i dag. Ja. Hvordan kommer det til at gå? Jamen, jeg skal nok, jeg tager ham først. Okay, godt nok. Ja, det passer ikke. Jeg har sådan set været op på ham et par gange. Ja, du har jo... Lad os være realistisk, jeg har været op på ham et par gange. For at hjælpe dig, men ja. Også lige for at holde min ryg i gang. Ja.
Bare for en sikkerheds skyld. Også for lige at prøve. Det var også mere, hvis det var sådan, at vi skulle have en video, hvor jeg red ham, så var vi bange for, at min ryg ikke ville kunne holde til det, hvis det var, jeg ikke lige vidste, hvordan hans gang eller var. Så jeg har været op på ham et par gange. Ja, det har men du. Men vi har ikke filmet det. Nej. Eller, jeg frygter lidt det her. Det skal du ikke. Du ved jo godt, hvor godt det ja, din hest er mega god. Jeg snakker ikke om hesten. Jeg er godt klar, at din hest er det sødeste i hele verden, men jeg snakker om det gøjl, der skal ovenpå. Ja, du ved om det er mega godt. Ja. Synes du selv, det... Ja, det synes jeg faktisk selv. Var fantastisk. Når du nu spørger mig, så synes jeg det faktisk selv. Det var... Synes du selv, det var fantastisk sidste gang? Ja, sidste gang, det er mega godt. Okay, bare lige for anspringen. Jeg vil lige sige, Fie, hun har lidt issues med at anspringe. Ja, jeg har lidt... Min ben og arm vil ikke altid... De vil ikke altid samme vej. Mit hoved gerne vil have det. Sådan, du tænker anspringe og tænker, nu kommer det. Så tænker det min gør ben, det ikke. Nej, det gør det ikke. Det gør det ikke. Det er 9 af mig, jeg er stadig på tog, for jeg skal efter Fie. Den har jeg selv lige fundet på. Jeg kan se din hest. Hej, Nokke. Hej, store. Sagde du lige det? Gigantiske hest. Har du noget at spise? Hvorfor må han ikke spise dig? Fordi jeg har store kød. Men det kan jeg blive, siger han. Nej tak. Man kan godt tænke sig en kylling på fritter. Det var dejligt, siger han. Skal du striles? Der var en, der var vansket. Nu kommer der næst. Hvad nok i? She's so pretty. Hvordan er han i dag? Med den her volde virker han faktisk til at... Det er også en god volde. Ja. Så spørgsmål, hvordan han er på den anden. Så vi går lige over på den trælse, og vi ser, hvordan han er. Vi går over på den trælse. Det er som, at vi skal over sådan en bro eller sådan noget. Jeg skal lige over på den anden side. Begynder at trippe igen. Fia? Ja? Hvad tror du, jeg vil sige? Det var godt. Det er, når der står en træls person inde på midten af helsen, og siger, skib rigtig diagonal. Så tænker vi bare, du er simpelthen bare sådan en idiot, du er, fordi jeg var der næsten rigtig. Altså, ud af jeg havde været 50% rigtig. Er du klar til sturstur-nummer? Sturstur-nummer. Sturstur-galop-nummer. Sturstur. Og nu kommer der en anden spring. Nej. Jeg elsker, at du klapper for din hest, fordi han er altså sød ved dig. Nu er vi klar til stor nummer. Yeah! Fie, du bliver vred på dig selv lige nu. Din hest gør det rigtig godt, ikke? Ved du hvad, det er godt nok at kunne kritisere sig selv og simpelthen sige, hvordan man skal blive bedre til. Det er da godt at have det på video. Rigtigt. Og sidde stille på ham. Rigtigt, så det var bedre. Han har det med at køle lidt af sadlen, det ved du godt. Det er okay at rose ham. Rigtig fin. Rigtig fin.
Prøv at se, jeg synes, det var hårdt. Og en ged, der skulle ride på ham. Som har lidt længere ben end mor. Hvor er det hårdt, siger det. Jeg synes faktisk, han gjorde det godt til sidst. Det er det, jeg siger, det er ikke så. Jeg har kun siddet på få gange, så jeg kan ikke lige finde knapperne. Og han er meget anderledes end Kasper. Han er også meget bredere. Det sjove er at sætte op på Kasper, som bare er mega, mega smalt, ikke? Og så bagefter sætte op på ham der. Hvis du gav mig igen, så zoomer jeg på dig. Det var flot, det der. Det var en meget flot gab. Hans gab var flot. Mor, det virker han. Og Fie, hun har det med, at det er lidt hårdt at ride nogle gange, fordi jeg tror ikke, der er mange, der ved det, men Fie, hun har faktisk en skade. Faktisk to skader i hovedet, er det ikke? Fordi hun blev sparket af en hest for en del år siden. Du har et ar. Du har to ar, men det ene er mere synlig end det andet. Så det er også derfor, jeg nogle gange hjælper hende med nokke, fordi det er sådan, når du bliver varm og sådan noget, så begynder du at blive svimmel og få hovedpine, som du har lige nu. Jeg kan se det på dig. Må jeg lige se det der? Hvor er det henne? Jeg tror, de fleste efterhånden faktisk har set det. Det der gigantiske ar, det hun har, efter hun sparkede en hest. Så jeg fik 14 dage, inden jeg kan blive påkørt. Ja, så bliver hun påkørt efter det. Så når Fie, hun lige bliver lidt for varm og sådan noget, så får hun hovedpine og bliver svimmel, så det er også derfor, at der er jeg lige referee. Jeg er mor og går ind og siger, nu skal du hoppe af, fordi jeg kan se det på dig på lang afstand, når du bliver dårlig. Ja. Yeah. Og når det er nok. Når det er nok, get it. Ved du hvad, jeg føler, at dit grin, det var mega oprigtigt. Jeg er meget skuffet.